Hej, det er Christian fra Billy Fitness. I dag skal vi snakke om håndvægte og se, hvad der er i den her lækre kuffert. Er du i tvivl om, hvilken håndvægt du skal vælge, så har jeg i dag taget 4 forskellige slags med. Der er forskellige fordele og ulemper ved alle 4 håndvægte, og dem vil jeg prøve at gennemgå i dag. Den første håndvægt, vi skal snakke om, det er de her aerobic håndvægte med neoprenoverflade. De fås i både sort og farvet udgave fra 1 til 5 kilo. Dem her har du nok allerede set i rigtig mange fitnesscentre. Det er typisk dem, der er i holdsalene. Den her neoprenoverflade gør, at de klister godt til hånden. Selvom du sveder, så sidder de faktisk næsten bedre fast i hånden. Den næste håndvægt, vi skal snakke om, det er sådan en hexagon håndvægt. Den sælges jo næsten alle steder, og du har nok set den i enten dit fitnesscenter eller et crossfitcenter. Det er lavet med lækre gummi ender og så et riflet metalhåndtag, så den ligger rigtig godt i hånden. Det er også let at stable, som du kan se, og man kan bruge dem til for eksempel, hvis du skal lave armbøjninger på håndvægtene, hvor du laver rows og sådan noget. Så er de rigtig gode. De fås fra helt ned fra 1 kilo og så hele vejen op til 50 kilo. Så det er sådan en håndvægt, som hvis man skal bruge den enten derhjemme eller i centret og gerne vil have et stativ til, komplet sat, så er den her, det er den rigtige vej at gå. Så er vi kommet til den tredje håndvægt. Nu skal jeg lige prøve at skubbe de her ting til side. Det er den klipper her, der står her. Det er en 15 kilos håndvægt. Det er faktisk vores bestseller. Du får 4 2,5 kilo skiver, så får du 2 1,25 skiver, stangen og de her låsemekanismer her. Grunden til, at den her håndvægt er så super populær, blandt andet på grund af prisen. Fordi den er lavet i cement og plastik, så kan vi holde prispunktet nede, hvor alle kan være med. Så det er oftest en håndvægt, man køber 2 af til hjemmet, hvis man skal i gang med at træne derhjemme. Så kan du pakke den sammen, tage skiverne af, og så fylder den ikke så meget. Antallet af øvelser, du kan lave med bare en af de her håndvægte, det er faktisk også ret vildt. Du kan næsten træne hele kroppen derhjemme. Du kan blandt andet lave squats med den her i hånden, skulderpres, rows. Ja, du kan lave næsten det hele med sådan en håndvægt her. Vi har faktisk næsten lige filmet en træningsvideo, hvor at Therese hun viser, hvordan man træner med håndvægte. Hvis du klikker heroppe i højre hjørne, så er der ved der lige nu være et skilt, hvor du sådan kan se en 14 forskellige øvelser med håndvægte. Så er vi kommet til den fjerde håndvægt, som jeg har taget med i dag, også den sidste håndvægt. Det er seneste fede skud på stammen. Det er sådan en rejsekuffert her med en 10 kilos håndvægt i. I modsætning til den anden, så er det her lavet med jernskiver og sådan en jernvægstang og 2 jernlåsemekanismer med gummi på. Den får så også i 15 kilo. Der er en kuffert per håndvægt. Så den er oplagt til dig, der gerne vil have en håndvægt med sommerhus, med hjem til familien, hvis du skal bruge den forskellige steder. Men den er også oplagt til dig, der bare gerne vil have en håndvægt, der er pakket sammen på en pæn. Så pakker du den bare sammen, så du er færdig med at træne. Lukker kufferten og ind under sengen. Så selvom den er helt ny, den her håndvægt, så er det nok en af mine yndlingshåndvægte allerede. Super fedt, at den er en kuffert, og super fedt, at den er justerbar, så man sådan kan træne næsten hele kroppen. Men tilbage til, hvilken håndvægt du skal vælge. Det er ikke et spørgsmål, der er så let at svare på, fordi det afhænger af, hvad dine mål er. Så vi prøver at stille dem ud igen her. Så har vi de her 4 valgmuligheder. Hvis du ved, at du bruger de samme kilo til alle dine øvelser, så vil jeg nok vælge en af de her 2. Så kan du nøjes med 1 eller 2 sæt af dem her, så kan du træne hele kroppen derhjemme. Men for de flestes vedkommende, så bruger man 1 slags kilo, når man squatter derhjemme, en anden slags kilo, når man laver skulderpres, tredje slags kilo, når man laver rows osv. Og der er det bare smart med en justerbar håndvægt. Hvis du skal have en justerbar håndvægt, så er det enten den her 15 kilos plastik og cement, eller den lidt dyre model, kuffertmodellen her, men som er super fed, som jeg vil vælge. Den her håndvægt, den er ny, den er med jernskiver, så levetiden på den her håndvægt, den er utrolig. Jeg tænker, hvis du køber sådan et sæt håndvægt her i dag, så kommer du aldrig til at købe et nyt sæt håndvægt. De er super fede, de får til 10-15 kilos. Så ja, svaret på, hvilken håndvægt du skal vælge, det er svært. Jeg vil nok vælge en af de justerbare håndvægte, men mindre man altid bruger de samme kilo, så vil det gå med de her 2. Tak for i dag. Det var vist det. Hvis du har nogle spørgsmål til nogle af de her håndvægte, så skriver du selvfølgelig bare til os. Og hvis du gerne vil have mere inspiration til din træning fremadrettet, så husk at abonnere på vores kanal. Det vil gøre os rigtig glade. Men ellers er der kun tilbage at sige, ha' det fedt og god træning.